Jeg er netop ankommet til Jylland her, hvor jeg står på en lille resteplads, inden jeg skal ind til et møde lige om en lille halv time. Og jeg tænker, jeg kunne lige så godt bruge tiden sådan lidt effektivt til at fortælle en lille bit smule om lead-generering, hvad det egentlig er, og hvordan det fungerer for jer derude. Lead-generering er jo et ekstremt bredt term, men egentlig så ganske enkelt, så er lead-generering faktisk bare de indledende salgsprocesser. Egentlig, at man finder ud af, jamen, hvem er jeres ideelle kunde, leverer den på et sølvfad i den, hvad kan man sige, statur, I nu engang ønsker det. Om det er, at de skal være totalt klar til at handle, eller om det er, at I tager dem i en forholdsvis indledende fase. Det er sådan set fuldstændig op til modtageren, kan man sige. Lead-generering fungerer på mange forskellige måder. Det fungerer i forhold til online-kanaler, eller via online-kanaler, og så fungerer det også via offline-kanaler. Vi går egentlig ind og arbejder med begge dele, og arbejder meget bredt med ekstremt mange værktøjer og redskaber herunder. Alt det her, det kan I selvfølgelig høre meget mere om, hvis I tager en snak med os omkring det, fordi det er meget, meget, meget specifikt, hvad der hjælper de enkelte og særlige virksomheder. Meget ofte, så møder vi de her virksomheder, der siger, jamen vi laver allerede mødebooking, eller vi har allerede en online kampagne kørende via Google, hvor vi laver leads via en landing page, eller et eller andet. Og ja, det kan sikkert også fungere meget godt. Men det, der er ekstremt vigtigt for os, det er at gå ind og kigge på det store hele. Kig på, okay, lige netop jer, lige netop jeres produkt, lige netop jeres ydelse. Hvordan fungerer den egentlig i forhold til at ramme jeres ideelle kunder? Hvordan rammer man egentlig jeres ideelle kunder? Hvor er det, der er flest af dem, der befinder sig? Hvor er det, at der er færrest af jeres konkurrenter, der har fundet ud af at finde den ideelle kunde på den her platform? Det er det, vi meget gerne vil hjælpe jer med.